Det var så en grænseflade, der virkede. Jeg skal fortælle om en, der ikke virkede. IT-kontrakter og deres begrænsninger. Det var et emne, som jo er sjovt at give til en advokat og skulle tale om begrænsninger i sit eget arbejde. Man kan jo selvfølgelig sige, at for at tage tråden op for Masses indlæg, så kunne jeg se de 20 parametre, han havde nævnt. Så var kontrakter i hvert fald ikke en af dem, det noterede jeg mig. Det ved jeg ikke, om det er en forglemmelse, eller om det har været videnskabeligt, at man har fundet ud af det. Men selvfølgelig, hvis man bruger den i Japan, så mener jeg også, det noget med, at i Japan, der er det vist en nulfejlkultur, der skal ikke meget til. Så nogle helt andre misligeholdelsesbeføjelser, de har derovre, end vi kender herhjemme. Kontrakter ligger normalt ikke i kravspecifikationen, ikke? Så det ligger i projektmodelkravet. Ja, det har jeg hørt før. Hvilket får mig til at sige, at jeg egentlig gerne lige vil starte lidt omkring IT-jura. I slipper ikke helt. Og hvad er jura, og hvad er en IT-kontrakt? Så det er i virkeligheden et interessant spørgsmål, som man også bliver nødt til at stille sig i sine projekter. Når vi taler om jura, så taler vi jo sådan set noget, sådan nogle tosser som mig, som ikke har teknisk kendskab, skal prøve at hitte ud af, hvad har parterne egentlig aftalt? Hvad er de enige om? Og det handler jo både om fortid, det handler om nutid, og det handler om fremtid. Det, der er vores problem, det er langt de fleste dokumenter, vi arbejder med, de ligger i fortid. Så hvad er det, en IT-kontrakt skal kunne i forhold til en ganske almindelig kontrakt, som hvis man er nede og købe noget i sin lokale superbrus? Jo, den skal nemlig have et projektplanlægningselement, og derved adskiller den sig fra alle mulige andre kontrakter. Men det er altså også en juridisk kontrakt, og det skal vi selvfølgelig huske. Nu ikke, og jeg er helt enig i, og det er også det, jeg vil komme tilbage til i den lille historie, jeg vil bruge det meste af min tid på at fortælle om, at en IT-kontrakt skal implementere gode styringsredskaber. Og det er også vigtigt, at det ikke nødvendigvis det, rådgiveren siger til en af de gode styringsredskaber. Det skal også være styringsredskaber, som man selv anvender med, som man er fortrolig med. Fordi ellers nytter det ikke noget. Og det kommer jeg tilbage til hernede. Derudover så er det vigtigt, og det er også en ting, som man slås med, at den er objektiv. Og navnlig, når vi taler om IT. Det er ikke særlig spændende at være projektleder, hvis ens kontrakt siger, ved gentagende tilfælde, eller hvis man har væsentlige problemer i samarbejdet. For hvad er det? Det skal være noget med, hvis der har været 4 påkrav, så rammer vi. Og det synes jeg tit er et problem ved mange IT-kontrakter, når vi sidder i tvisthåndteringen. Simpelthen, at man i projekthåndteringen sidder lidt med noget gelé, noget gummi, som man ikke rigtig kan bruge til at styre med. Det, der er utrolig vigtigt, når vi taler kontraktens styring, det er den anvendes. Fordi en kontrakt, hvis en kontrakt bliver udtryk for en intention, som kun lever i fortiden, så er den død. Så har den ikke nogen værdi juridisk. Det skal man huske. Det er også derfor, det er vigtigt, at man ikke bare skal tage en eller anden kontrakt for hylde, og så bruge den, for den plejer vi at bruge. Så skal man huske, at man skal opfylde sin egen forpligtelser som kunde. Nu har jeg været mest, jeg var hos kammeradvokaten, vi var altså på kundesiden, så det havde vi selvfølgelig interesse for. Leverandøren skal selvfølgelig også opfylde sine forpligtelser. Det er lidt lettere at se. Men kunden skal også være opmærksom på, at han har en række forpligtelser i en kontrakt. Hvis de ikke opfyldes, så dræber det også lidt kontrakten for kunden. Så skal vi huske på, at vi har det andet led i kontrakten, nemlig projektplanlægning. Det, der er utrolig vigtigt, når man laver projektplanlægning, det er, at man følger de kvorumregler, som kontrakten indeholder. Og det kommer det i særdeleshed, det min historie kommer til at handle om. Hvis man er et projektledermøde og projektledergruppe, så skal man beskæftige sig med projektledelse. Ikke med kontraktændringer. Hvis man er styregruppen, så skal man styre projektledermøden. Men man skal også vide,
hvornår man bevæger sig ind på kontraktens område, og hvornår vi har tale om noget juridisk, og ikke bare noget styringsmæssigt. Og det er det, jeg vil illustrere ved historien om Dagis. Historien om Dagis er på alle måder et interessant historie, som alle burde læse, hvis man vil lære noget om, hvad der kan gå galt i et IT-projekt. Det er et militært IT-projekt. Nu har vi den nye digitale alder, så nu skal vi kunne implementere vores militære strategi igennem IT. Det tænkte man i 98, og så lavede man en kontrakt. Og noget af det grundlæggende i den kontrakt, det var, at den skulle, det IT-system, man skulle have, det skulle have interoperabilitet. Det skulle kunne tale med de allierede nationers i NATO's IT-systemer. Så hvis danske soldater så en kampvogn, så skulle de danske soldater også se en kampvogn. Det har man nogle protokoller i NATO-regi, der hedder MIP. Problemet med MIP, det er, at man hele tiden tænker, det kan vi lave lidt bedre. Så derfor laver man en MIP 1, og så laver man en MIP 2, og så laver man en MIP 3. Jeg ved ikke, om man også laver en MIP 4. Men det er godt lidt svært, når man sådan har sådan et projekt, som man prøver at implementere, når den grænseflade, man skal prøve op mod, hele tiden ændrer sig. Det andet problem, vi havde, det var, at man skulle kunne håndtere oprettelse og ændring af grunddata derude. Hvis en eller anden angreb med en bazooka på en kamel, og det er jo relevant, når vi taler Afghanistan, jamen så skulle man kunne lave et symbol for en bazooka og en kamel i sit system, og det var ikke sikkert, at det lige var forprogrammeret i systemet. Alt det her, det arbejdede man med i en lang periode for at få et system, der virkede. Og det, der var kendetegnende ved alle de test, man lavede, det var, at de blev betinget godkendt. Er det godkendes, vi har bare lige det der, som skal laves færdigt. Det godkendes også, hvis vi har bare lige det der, det skal laves færdigt. Og når man havde gjort det i ganske mange år, så sagde forsvaret, nu er det slut. Nu vil vi have noget, der virker, ikke alt det der betinget godkendelse, nu skal vi rydde op. Og så lavede man en ny klassisk kontrakt, sådan lidt K02-agtigt inspireret, med en absolut prøve på halvvejen. Gennemførte man ikke den, så gennemførte man ikke projektet. Derved blev leverancerisikoen, det er et svært ord, risikoen for leverancen, den gik fra, at man havde været sådan lidt betinget godkendelsesagtigt, ensidigt over og blev leverandørens. Kontrakten blev aftalt til, at det skulle være baseret på den standard, der hed MIP 2. Og så går projektet i gang i afhjælpningsfasen. Og det foregik sådan her. Kender I det? Er nogle af jer som projektledere, som har oplevet det her? Hvem vi er først? Kontraktunderskrift juni måned. August måned, projektledermøde i Sønderborg. Ja, kommer. Vi har et møde, vi skal aftale nogle test, vi skal aftale det videre forløb med projektet, vi skal lige koordinere nogle kalendere, og så skal leverandøren lige nå et fly tilbage til København, og på vejen ud i Sønderborg siger han, når jeg forresten, vi satser MIP 3, MIP 2 og BDM, det bliver ikke til noget, men vi ses til det næste møde. Farvel. Det er sådan en rigtig Columbo. Kender I det der Columbo? Det vigtige spørgsmål, det kommer sådan på vejen ud. Alt det første, det er faktisk ligegyldigt. Så sidder de der og roder sig selv i håret. September måned, så har vi en styregruppe. Og hvad sker der i styregruppen? Jamen, folk er bare oppe og skændes. Og kan vi se det i referatet? Nej, det kan vi ikke. I referatet, der prøver man at være gode venner, sådan så vi skriver noget, som alle kan være enige om. Og derfor står der for eksempel i referatet, ja ja, MIP 3 is priority. En anden fejl her. Lad være med at skrive referater på engelsk, hvis vi ikke behersker det engelske sprog. Så skriv det på dansk. Oktober, så fremsender leverandøren et udkast til en kontraktændring, som implementerer det her. Det drøftes i projektgruppen, hvor man bliver enige om, at det må være noget, man har talt om i styregruppen.
I november, så fremsættes et forslag til ændring kontrakt på formalplan færdigt lavet, og MIP og BDM foreslås udtaget af kontrakten. Hvad er kontrakten nu? Men de har ikke. Er det den her kontrakt, som jo den, som de har underskrevet? Eller er det alt det her, som nu er blevet en del af projektet? Og leverandøren har jo arbejdet efter, at MIP 3 is priority. Men det var nok mere sådan noget, ja, det skal vi også have på et tidspunkt. Men har man så givet afkald på MIP 2? Det var det, vi endte i retten med. Dybest set. Det er der. 5 minutter. Er det her en objektiv kontrakt? Hvad er det, øjet ser? Så dem, der ikke kender det her Dalí-billede, så kan man enten se en smuk, smuk dame, eller man kan se et billede af Lincoln, men det er lidt svært. Opløsningen på det, jeg fandt på Google, var ikke så god. Og der var sådan et Microsoft-logo der, det ved jeg egentlig ikke, hvorfor det er der. Det tror jeg ikke er det originale billede, så er der sådan noget drømmoral og sådan noget, hvis vi går ind i. Det skal vi ikke tale om. Men budskabet er jo, det er ikke synderligt klart, hvad det juridiske grundlag er mere, vel? Det er blevet lidt mudret. Det er ikke så ensidigt, at kunden har ret, eller leverandøren har ret. Og det er tit det problem, der opstår i kontrakter, hvis man ikke rigtig bruger dem, eller hvis man ikke rigtig følger sine roller. Og det får mig til at sige, fordi et andet del af det var sådan lidt, hvad og hvordan kan man styre det, sådan lidt sjovt, spørger en advokat om det. Men det får mig jo til at sige noget af det, som mine kolleger altid vil sige. Kontrakten skal tilpasse din organisation. Man skal kende sine styringsredskaber og beføjelser. Og så skal man bruge dem, og ikke bruge nogen andre. Hvis man har fået nogle beføjelser i en kontrakt, så bruger man kontraktens systematik. Man bruger ikke det, man er vant til. Og i Danmark er vi så vant til at være pragmatiske. Og sige, at den kontrakt den finder vi frem, hvis vi bliver uenige. Nej, det dur ikke. Så skal man til gengæld også huske som projektleder, det ved jeg godt, jeg har arbejdet også med IT et stykke tid, kontrakten den kan regulere meget, men ikke alt. Det kan den nemlig ikke. Det er et historisk dokument, det er lidt svært at se det. Selv en god kontrakt, den hindrer jo ikke, at vi misforstår hinanden. Og det sker dagligt. Det man så kan gøre, det er, lad være med at være bange for konflikter. Sig, når du siger det her, mener du så sådan? Skal vi lige få skrevet det ned? Kom videre. Få tingene på papir, fordi det er så vigtigt, når vi har tvisten bagefter. En anden klassiker, det er svar på alle tilbud og anmodninger osv. osv. Også selvom de virker vanvittige. Du styrer simpelthen ikke et projekt, hvis du mister tiden. Der er tit en ulighed i adgangen til information i et IT-projekt. Det skal man være så bevidst om. Og så skal man være bevidst om denne her lille ting, at konflikterne opstår altid, når blikket er herover, og man lige tænker på, nå, den der næste opgave, jeg skal have, nu er vi i gang med det her projekt, hvad skal jeg lave efter december, jeg skal lige få ramt det næste, og så kommer den, ikke? Så det er vigtigt, at man tager den der lidt skuespilsrolle på sig. Jeg har en rolle i projektet. Det kan godt være, at jeg ikke er enig i ledelsens dispositioner, men ledelsen bliver nødt til nogle gange at komme med. Det er vigtigt, at man er så opsigt. Det der, det kan jeg sgu ikke svare på. Skal indføre det referatet helt? Det må du gå videre med. Jeg skal nok også gå videre med det. Men det nytter ikke noget at sige, ja, men jeg synes, det var meget fornuftigt. Det lyder da rigtigt. Det kan vi ikke bruge til noget. Det der så er lidt af modproblemet, ikke? Det er, tiden er vigtig. Ikke? Man får ikke lige fat i ham der. Det er kun direktøren, der må skrive det, fordi de... Det var det, Mads sagde, den vigtige kontrakt, så har den ledelsens fokus, det er jo altid godt. Ja, det er bare ikke altid, for så skal man også rende op til ham, direktøren, fordi vi skal have ændret tidsplanen med en måned, ikke? Det gider han da ikke. Han er jo i Singapore, for han skal ud og sælge et eller andet nyt produkt. Det dur da ikke. Så sidder man der. For juristen siger også, at tid er vigtig. Ellers mister du din kontrakt. Det er passivitet. Uha. Så er det der, ikke? Så bliver det mere det venskabelige råd, ikke? Pas nu på dig selv her, ikke? Hvad er det? Har du styr på hvad der sker, hvis du bliver ramt af stress? Og hvordan får vi lige det her væk, ikke? Så ja, altså sådan grundlæggende.
Vær ærlig. Sig, hvad man mener. Lad være med at pakke tingene ned under gulvtæppet. Du gør dig selv en bjørntjeneste. Det er naturligt altid at ville, når man indgår i interaktion med andre mennesker, så vil man altid gerne mødes som venner. Som en advokat, så vil jeg bare sige, det er nogle gange en rigtig dårlig idé. Man bliver også nødt til at tage konflikterne. Og det var ordene. Ja. Hvordan endte den her retssag? Var det den oprindelige kontrakt? Jamen, den endte jo på den måde, at den oprindelige kontrakt faktisk var gældende. Og kun endte med at vinde. Men først efter at have skulle hele vejen til højesteret, de faktisk tabte i Sørhandelsretten. Det var den, jeg førte. Jeg tabte. Min kollega vandt. Ja? Har du internationale erfaringer? Jeg tænker bare på det der med at være bedste venner i en menneskelig relation. Om det er et dansk fænomen, eller det er et internationalt fænomen? Det ved jeg ikke. Jeg tror, det er noget... Jeg kunne forestille mig, at det ikke kun er et dansk fænomen. Det er meget naturligt, hvis man arbejder tæt i en gruppe, at man prøver ligesom at være gode venner for at få tingene til at sidde. Men jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke, om det er et særligt dansk fænomen. Har du nogle eksempler på kontrakter, der bliver brugt inden for det agile univers, altså til agile projekter? Ja, altså det, jeg har jo med, man kan sige, strengt taget, nu var det før, der var noget, der hed agile projekter, det her, men det har jo sådan set strengt taget kørt som agile projekter. Det vil sige, man kører det med de her hurtige sprints. Ikke? Nu skal vi lave det her lille biprojekt. Og når det er færdigt, så laver vi det næste projekt, og så arbejder vi os frem mod den fælles plan. Det, der var problemet, det var bare, at man startede de nye projekter op, inden man var færdig med det første. Og så, jeg ved ikke, om, men jeg tænker, altså, når jeg arbejder agil, så synes jeg nemlig, det er utrolig vigtigt, også i kontrakten, at sige, det gør man ikke. Også fordi jeg har den her erfaring med sig. Husk nu, det her done. Det er vigtigt. Så vi skal have lavet de enkelte delprojekter færdige. Så derfor er det jo også som agil projektleder, at man skal være parat til at gå i vandfald, hvis det er, at man har for mange løse ender. Og så sige, prøv at høre, det er fint nok, at vi lavede en betinget godkendelse en gang, fordi vi havde nu engang de forretningsmæssige problemer, der gjorde, at vi måtte sætte det i drift, selvom det ikke var færdigt. Men nu har vi altså tre, og det er ligesom om, det kører ikke rigtigt. Så nu må I... Du leverandør, nu må du påtage dig leveranceansvaret for at få enderne til at mødes. Har du nogle skabeloner et eller andet sted, hvor man siger, det er et godt sted at kigge? På agile kontrakter? Ja. Jamen igen, ja, der findes jo, altså vi har jo K03. Den er meget stor, ikke? Og den er sådan lidt en klon, ikke? Fordi vi har virkelig noget vandfald og noget agil blandet sammen. Altså, jeg bruger min egen. jeg har min egen, som jeg har lavet i mit lønkammer. Og jeg ved, at Ski har en liggende på det projekt, der hedder 0216. Der ligger også en aftale. Den er lidt speciel på grund af de udbudsregler, Ski er underlagt. Så der er nogle ting, man ligesom skal pille ud af den, for den virker. Men den er fin, det kan jeg også sige, for den her selv været med til at lave. Men ellers så har du ret. Altså K03 er monstrøs. Og det er jo den, jeg kan henvise til som offentligt tilgængelig. Men ellers vil jeg sige, at Ski 0216, der kan du også finde noget. Den er frit tilgængelig på deres hjemmeside. Ja, hvordan, Michael, synes du, man sikrer sig, at man får altså, bedst muligt mest effektivt styrke sådan et problemprojekt, som I er udsat for her? Jamen altså, det er jo et rigtigt spørgsmål, ikke? Også fordi jeg selv har skrevet det. Faktisk havde du det er et andet spørgsmål, jeg havde skrevet, så det var lidt morsomt. Det, der er vigtigt, det er jo selvfølgelig at have en god projektleder. Altså, det allerbedste, det er, at man ikke skal bruge sin advokat. En god projektleder, som man kan styre det igennem. Men det, der måske også er vigtigt, det er, at man har en ledelse, der ikke er bange. Og det er nok tit det, man ser i det offentlige. At simpelthen folk, lige så snart de begynder at fornemme, at vi har den her berømte sorte svane, så trækker folk sig fra projektet. Ligesom om de gode kræfter siver ligesom ud. Når jeg sidder der og gennemgår det her projekt, så kunne jeg jo se i styregruppemøderne, at sjovt nok, sådan op til et tidspunkt, så var der enormt mange, der gik ud af styregruppen. Der blev skiftet ud hele tiden, ikke?
Og så var der en tosse, der blev siddende, som ikke lige havde fattet, hvad der var ved at ske. Ikke? Og alle de gode, dygtige mennesker, de ville meget hellere lave et succesprojekt end en sort svane, fordi et succesprojekt var der bedre for deres karriere, end at sidde på sådan et af de her projekter, som får det. Så, tak. Ja. Tak for det, Michael. Der er selvfølgelig også mulighed for at netværke med Michael i havnen.